4. afsnit af Skyldig podcast. Vi er jo... Det ved jeg ikke engang, om vi er ved at være ved vejs ende. Det er jo først nu, det rent faktisk starter. Efter den her ransagning, der bliver chikanen simpelthen enorm. Jeg har jo på det her tidspunkt allerede erklæret, at der går 3 måneder, og du kan godt opretholde et billede af, at du gør det, men på et tidspunkt skal du rent faktisk lave et stykke arbejde. Og altså, i den her branche, der kan du foregive det i højst 3 måneder, hvis du ikke har noget at have det i. Og det er jo også lige præcis, hvad det er, der sker. Og igen har vi en af de her historier, hvor vi har jo lavet helt nye hjemmesider, som vi fortalte i 3. afsnit. Det gør vi egentlig ret hurtigt efter. Men chikanen, den er simpelthen så enorm, at vi i oktober beslutter os for simpelthen at skifte navn. Fordi så kan det være, at han så vil lade os være i fred. Og til at starte med, der annoncerer vi bare, at vi lukker Lost in Space og de 2 andre. Og jo faktisk samme dag lukker han jo så og starter inde på et bureau i København. Men det får jo faktisk ikke chikanen til at stoppe, tværtimod. Men samtidig så skriver vi jo også bare online, hvad det er, han gør. Fordi det får det jo til at stoppe. I mange tilfælde så står de her ting her kun nogle få timer, så sletter vi det igen. Men hver gang vi sletter det igen, så gør han noget nyt. Og så skriver vi noget nyt, så sletter vi det igen, så gør han noget nyt. Så jeg føler også sådan hele tiden, at jeg giver ham en chance for at stoppe. Han har virkelig mange chancer for at stoppe op. Og nu er vi jo på et plan, hvor nu får han jo ikke nogen økonomisk vinding ud af det længere. Nu er det jo bare rent chikane. På et tidspunkt så udgiver jeg et dementi på Facebook, hvor jeg simpelthen forklarer, hvad det er, der er sket på det tidspunkt. Og det får ham til at tage på politistationen og prøve at få udleveret mine ting, for der står nogle ting omkring de her, der ligesom kaster lys over, hvad der har været. Og det resulterer jo i, at politiet ringer nogle få timer senere og prøver at få udleveret mine ting, hvor jeg jo siger til dem, at de jo må være vanvittige. Hvorfor vil den mand have udleveret mine private ting? Og du kan godt skabe en lille smule tvivl om, hvem de computer er, men det er du jo. Der er jo ikke en tvivl om, hvem de computer er. Den ene computer, det er min private computer, og den anden, det er min arbejdscomputer. Det var det helt op til den dag, hvor han stikker af, og jo i virkeligheden også efterfølgende, for han tager jo ikke andet end sin egen pose, når han er der. Samme dag, som han forsøger at få udleveret mine ting, der tager vi jo på politistationen, fordi chikanen op til, den har været enorm. Det er jo det, der får os til at udgive det her dementi. Og at han nu står og prøver at få udleveret min personlige ejendel. Det er jo min private, min personlige telefon, det er min computer, som jeg altid, det er kun mine ting, der ligger på de her ting. Det gør det jo ikke til hans computer, at han har siddet på den i 14 dage, hold nu op. Og det ved han i øvrigt også godt. Den eneste grund til, at han har alle de her ting, fordi han har jo rent faktisk meldt alt stjålet. Helt ned til reolerne, til alt, hvad han har kunne finde en faktura på i regnskabet, har han meldt stjålet. Men det er jo ikke sådan, at jeg bare rent med et helt firma. Det er mine ting, og det er mig, der beder om at få købt de 2 reoler specifikt. Dem beder jeg om at få købt, jo, fordi vi skal have akvarierne op på kontoret. Så de købte til det specifikke formål og skulle være til akvarierne. Men han undlader jo også ting af sådan nogle ting. Det er jo faktisk primært ting, han ved vil betyde noget for mig, eller som har en eller anden form for værdi. For eksempel 2 iMacs og en iPhone 12 har jo en eller anden form for værdi. Og det er det, han prøver at få det til at ligne, at jeg har stjålet for en eller anden form for værdi. Men de her ting har jo altid været i min besiddelse. Jeg har jo ikke stjålet min personlige telefon. Så det er helt absurd, at vi lige pludselig er havnet i hele den her situation. Han har adgang til de her ting, fordi at bogholderen jo har flyttet det regnskabet fra mit navn til sin egen private mail. Ellers ville de jo ikke have adgang til de her ting. Computerne de er jo så købt på afbetaling, og hans eneste argument har jo så været, at han stadig betaler af på de her computer. Jeg havde ikke mulighed for at låne 2 iMac-computer. Og så skulle vi jo bruge dem så hurtigt, så det var helt naturligt jo at købe dem på afbetaling, hvor vi skal betale et lille beløb hver måned. Men at han stadig betaler af på den, det er jo et resultat af hans eget bedrag. Ikke et resultat af mine handlinger. Fordi afdragene er jo betalt med firmaet, og firmaet tjener penge, ja, det behøver jeg ikke skære det mere ud i pap. Så det er helt absurd, at han lige pludselig står der og prøver at få udleveret tingene. Og det ved han også godt selv. Det vil også gå så langt som at sige, at det er jo direkte psykopatisk.
Ja, også det her med, at han har kontaktet kunderne. Det er jo i virkeligheden narcissistisk. Det er jo en desperat mand, der bare gerne vil gøre hvad som helst for at slippe. Og nu har han betjenten Anders til at hjælpe ham. Han kæmper helt tydeligvis hans sag. For vi kender jo også godt den her mand. Og hvis han ikke havde ham i ryggen, så ville han jo bare have indrømmet det her for længst. Det er så åbenlyst. Og det er jo en bedragerisag, der ligger i økonomisk svindelafdelingen. Og lige pludselig bliver overtaget af betjenten Anders, som jo vender op og ned på hele sagen. Vi får jo ikke rigtig noget ud af at være på politistationen. Tværtimod, vil jeg sige. Vi tager på politistationen simpelthen for at få det stoppet. Og det ender jo med, at vi jo nægter at forlade politistationen, indtil de gør noget. Men det gør jo bare, at vi begge to bliver båret ud i armene. Og jo faktisk uden overdrive nærmest bliver båret ud til Roskildevej. Vi har så senere søgt aktindsigt, og der står jo også lige pludselig, at jeg er kommet med dødstrusler, og jeg ved ikke hvad. Og det har vi jo også en video af, ikke passer. Så igen prøver de bare at kriminalisere mig helt vildt. Og altså, vi var der for at få hjælp. Altså, det ville være ret sindssygt at tage på politistationen, og så lave dødstrusler der. Også med tanke på, at forløbet, der har været, vi råber på hjælp. Så begynder at påstå alle de der ting, det er jo igen bare, så vi får ikke noget ud af at komme der. Og få dage senere, jeg tror, det er 5 dage senere eller sådan noget, der bliver min bedragerisag imod ham jo afvist. Ja. Uden efterforskning. Og gæt hvem det er, der har efterforsket og lukket den ned. Betjenten Anders. Men det sagde jeg allerede, inden vi søgte aktindsigt, så der kunne jeg godt se, at det var ham, der havde afvist den, fordi han brugte fuldstændig samme dårlige begrundelse, som han jo kom med, da jeg lå på gulvet. Han refererer til nogle sms'er, og han refererer til de der ultimatums, og så refererer han til nogle få andre ting, og konstaterer ligesom, at der er ikke gjort noget ulovligt. Jeg er jo ikke ejer noget som helst. Han skriver faktisk også, at han har snakket med den tredje partner, som i første omgang var med. Og jeg ved, at hun bare har sagt, at hun vil ikke have noget mere med det at gøre, og hun ved ikke noget, fordi det gør hun jo ikke, hun var jo ikke med. Men det bruger han som argument til, at vi ikke har en aftale. Det kan du ikke... Altså, vi har jo dokumentation, vi har referater, det kan du ikke bare konstatere ud fra det. Du kan jo ikke bare fornægte hele virksomhedens historie, eller min historie. Men endnu værre er det, at han jo har set ultimatumsene, og at man alligevel konstaterer, at jamen, sådan må det være. Det er også derfor, vi jo, også med alt det, der så sker efterfølgende, fordi vi er jo ikke engang færdige endnu, de må kende hinanden på en eller anden måde, i en eller anden forbindelse. Det kan være igennem bogholderen, eller det kan være, at vi har nogle forskellige, vi tænker, at det måske kunne være. Men de kender jo tydeligvis hinanden, og han kæmper tydeligvis hans interesse for at få dem til at slippe ud af det. Så umiddelbart efter den dag, vi er på politistationen, der afviser han min sag imod direktøren. Og så gør han de falske sigtelser til rigtige anklager. Der kommer ikke nogen dato på, så vi venter stadig på at komme i retten for de her 3 anklager. Og virkeligheden er jo bare, at det er jo i virkeligheden direktøren, der burde være anklaget for præcis de her 3 sigtelser. Og det er jo ting, vi skriver på Facebook. Det føles lidt som om, vi bare selv giver dem alle idéerne ved at skrive, hvad det er, de gør. Og så anmelder de mig bare for det. Fordi det er jo vitterligt det, han gør, de 3 sigtelser. Udover at han jo stukket af med kassen også. Så begår han jo et indbrud. Han ændrer oplysningerne på min hjemmeside, som han er kommet uretmæssigt til. Og han svindler jo kunderne ved at vildlede dem. Alene med økonomisk vinding for øje. Så en ting er, at jeg jo er anklaget nu for noget, som jeg overhovedet ikke har gjort. Så nu skal jeg sådan være glad for at blive frikendt. Men det er jeg ikke. Det er en selvfølge. Jeg ser jo overhovedet ikke retfærdighed, før han jo er blevet anklaget for de her ting. Og der rent faktisk er oprettet nogle sigtelser på det, fordi vi kan dokumentere, at han har gjort det. Og så kan de jo passende tilføje sigtelsen, at han har lavet falske anmeldelser imod mig. Det har jo været ekstremt hårdt og været udsat for, og traumatiserende ikke mindst. Ja. Og have det hængende over hovedet i 1,5 år, samtidig med, at vi har skulle bygge alt det her fra bunden af. Vi mistede alt den dag. Eller vi mistede jo så ikke alt den dag. Men det gjorde vi jo så, da politiet kom og hentede alt den 13. juli. Der mistede vi alt. Og i forhold til at miste alt, det har jeg sådan set prøvet før som iværksætter. Men lige inden han stikker af, der er vi jo et sted, hvor det egentlig går ret godt. Så man kan få betalt af på klatgæld og forskellige ting. Og vi er jo som sagt på vej ud i verden.
Så vi går jo bogstaveligt talt fra 100 km i timen til 0. Men herfra er det også ligesom om, der går sport i, at nu er chikanere os. Og vi er inde i den her, hvor at jo hver gang, at de gør noget, så skriver vi, hvad det er, de gør. Og efter nogle få timer, så sletter vi det igen, og så fortsætter de. Vi har jo bare erklæret, det bliver vi ved med indtil, at det stopper. Fordi vi kan jo ikke få hjælp af politiet. Vi har jo rent faktisk søgt hjælp hos mange andre myndigheder. I første omgang, så melder vi dem jo til DUP, og det får jo rent faktisk lige stoppet dem i en meget kort periode. Men kun lige indtil sagen mod den ene betjent droppes. Og så virker det egentlig som om, at de tager den anden sag om den anden betjent ret seriøst. Så det virker ikke. På det her tidspunkt, der har vi jo allerede skrevet, at vi vil have et tilhold imod den her betjent. Og det hjælper ikke at skrive til DUP, så vi begynder at skrive til politimesteren og til justitsministeren. Men det fører egentlig ikke rigtig noget med sig. Faktisk så ender brevet til justitsministeren jo ud i flere ting. Han pusser jo for det første sin rigsadvokat efter os, så vi oplever egentlig ikke nogen hjælp der. Der bliver også bare lagt låg på sagen der. Der er jo også sådan en lang række kunder og en del af hans venner, der ligger og begynder at chikanere os. I første omgang så er det jo kunder, der ringer, hvor det jo så viser sig, at han står jo ved siden af og lytter for at høre på, hvad er vores forklaring. Og så har der specifikt været nogen, som sådan direkte har deltaget i chikanen. Det er jo hans nye chef inden for bureauet inde i København. Og så er det en nabo i vores kontorfællesskab, som han har allieret sig med. Nå, så for lige at opsummere. Umiddelbart efter ransagningen søger vi om et retsmøde for at få udleveret mine ting. Her bliver det besluttet, at vi skal vente til den rigtige sag. Og vi lever jo efterhånden bare med den daglige chikane, indtil jeg skriver det her dementi. Og det får så direktøren til at tage på politistationen for at forsøge at få udleveret mine ting. Det sker ved, at politiet ringer til os. Betjenten Line, som jo tydeligvis har ordren fra Anders. Det siger hun selv under samtalen. Samme dag tager vi på politistationen og kræver, at de får stoppet den her chikane nu, og at de altså gør noget ved det her. Det virker ikke. 5 dage senere, så lukker Anders, samme betjent, sagen imod direktøren. Og kort efter det, så bliver de falske sigtelser gjort til anklager. Og igen, som en sidste ting, så forsøger politiet nu at få udleveret tingene til direktøren, som jo er gerningsmanden, via retten. Det retsmøde, der bliver indkaldt med 5 dages varsel. Men også i det her retsmøde bliver det besluttet, at vi skal vente til den rigtige sag. Og at der vil være store betænkeligheder ved at udlevere tingene til direktøren. I det her andet retsmøde, der beder de kun om at få udleveret mine 2 computere og min iPhone 12. Hvilket jo er mærkeligt, og jo også kun for at chikanere. Hvad er det, han skal bruge min telefon til og min computer til? Jeg føler et eller andet sted, at det er dybt grænseoverskridende. Og han er jo ikke dukket op til nogen af retsmøderne. Så nu har jeg 3 falske anklager hængende over hovedet. Jeg har fået beslaglagt alle mine ting, og vi lever nærmest med daglig chikane. Og så har du sådan en psykopat, som jo fryder sig og jo nærmest nyder at være i det. Og vi kan ingenting gøre ved det. Og det er heller ikke sådan, at vi lægger og kontakter folk eller noget som helst. Vi skriver online på Facebook, og i nogle få tilfælde LinkedIn. Fordi det er det eneste, sidste desperat forsøg, vi har jo. Det næste, der så sker, det er, at direktøren og bogholderen har søgt et tilhold imod mig. Jeg tror ikke engang, det er dem. Rent formuleringsmæssigt, så er det jo tydeligvis Anders. Og det bliver bygget på løgne hele vejen igennem. Her har han fået sin nye chef til at lyve for ham, som blandt andet siger, at jeg har kontaktet ham. Bogholderen har fået sin chef til at sige, at jeg har kontaktet hende. Det er en kendt danser, som i øvrigt også var kunden i forretningen. Så hun har jo i første omgang, helt til at starte med, fået en mail, ligesom alle andre kunder fik en mail om, at direktøren var stukket af, og de skulle ikke overføre penge. Og det er jo blandt andet en af de ting, de bruger i tilholdet. Som om, at det er materiale fra august måned. Bogholderen får rent faktisk også en mail lige umiddelbart efter, hvor hun ligesom får mulighed for at være med til opklaringen af det hele. Vi hører aldrig mere, men den bliver også brugt i tilholdssagen.
Og det er jo i virkeligheden bare en håndsrækning til hende. Så hun får rent faktisk fra starten af mulighed for ikke at deltage. I det store hele er det heller ikke, hvad jeg gør, eller hvad der bliver skrevet. Det bygger jo først og fremmest på de her løgne omkring, hvem jeg skulle have kontaktet. Jeg har ikke kontaktet de mennesker, der står, jeg skulle have kontaktet. Og så bygger det efter sigende på mængden af opslag, jeg laver på de sociale medier. Men det er jo i min verden en alene et udtryk for, hvor stor chikanen er fra vores vedkommende. Fordi vi skriver jo kun noget, hver gang vi oplever noget chikane, så skriver vi, hvad det er. Det er jo ikke tilfældige ting, vi skriver. Mange af de her ting, de sker jo også i takt med, hvad det er, vi skriver på Facebook. For eksempel bliver tilholdet lavet dagen før, at vi har sagt, at vi vil udgive videoen fra ransagningen. Og i det hele taget, så er det meget tydeligt at se, at det er politibetjenten Anders, der sidder og følger med på Facebook. Ikke nødvendigvis direktøren. De påstande, der er i tilholdet, og nogle af de ting, der er taget med, er tydeligvis også Anders, der står for det. Fordi dem vil direktøren jo aldrig have taget med. Der står jo direkte om hans svindel i noget af det. Mens det jo også samtidig er meget sorteret i, hvad det er, man har valgt at tage med som dokumentation. Alt, hvad der tilnærmelsesvis nævner svindlen, eller hvad det er, han gør, eller de her ting, det er jo meget passende ikke med. Og vi har jo haft dokumentation på alt det her, så vi kan meget nemt se, hvad det er, der er undladt. Men en lang historie kort, han får simpelthen trumfet det her tilhold igennem i december. Og vidste du godt, at politiet bare kan give dig et tilhold, uden at der har været en dommer indover? Og der er faktisk ikke noget som helst, du kan gøre ved det. Du kan ikke klage over det. Og hvis du vil gøre noget, så skal du selv lave en civil retssag. Og det har vi jo så valgt at gøre. Men som om det ikke var nok, så har den her betjent jo også med alle midler forsøgt at få det til at se ud som om, at vi har brudt det her tilhold. Og det er der jo faktisk allerede indkaldt til en retssag omkring. Vi mener jo ikke, at vi har brudt det her tilhold. Hvis du læser de 4 anklager, så er det jo helt vanvittigt at påstå. I alle 4 tilfælde er det jo os, der tydeligvis råber om hjælp. Og det er slet ikke noget med ham at gøre i mange af tilfældene. Og det er jo meget tydeligt nu, hvad det er, der er foregået, og hvordan de har prøvet at fremprovokere de her opslag på Facebook, for så at kunne bruge dem. Fordi det er vitterligt nærmest alt, der er samlet ind. Og jeg må indrømme, det er ikke så lidt. Men det er samtidig samlet i en lukket gruppe på Facebook, hvor det bliver slettet få timer senere. Så jeg føler heller ikke, at det er så slemt. Og han kunne jo bare stoppe sin chikane, hvis han virkelig gerne ville være fri for det, men han har jo så haft en agenda med at fortsætte. Det er jo også kun fordi, vi rent faktisk har søgt aktindsigt, og er gået de her tusindvis af dokumenter, skulle jeg til at sige. De har virkelig sendt os en stor bunke dokumenter. Og det er kun fordi, vi er gået de her ting igennem, at vi ved de her ting, og at de her mennesker har opfundet de her ting, og sagt de her løgne til politiet. Men det burde jo så være politiets opgave at undersøge, og det ligger så lige til højre benet, og der er så meget dokumentation, hvorimod at alt, hvad de finder på mig, det er jo præcis som jeg siger, det er noget, de finder på. Det er ret vildt at have sådan en her kamp med en mand, der er på alder med sin egen far, og med baggrund i, hvad kampen ligger i, og hvor lidt ønsket kampen er. Men det var vist også alt, hvad vi nåede i det her afsnit. I næste afsnit, der følger vi op på hele sagen. Snakker lidt om løst og fast, og så tager vi det bare for en ende af.